Som udlænding i Danmark. Jeg hedder Fatima og kommer fra Aleppo i Syrien. For 2 år siden kom jeg til Danmark uden sprog, uden plan. Dette er min rejse fra Syrien til mit nye liv i Danmark. Dengang var min hverdag larmende, varm og meget velkendt. Men krigen gjorde livet farligt og uforudsigeligt. Min familie var bange, især for min lille søster. Vi talte længe om, hvad som var sikkert og muligt. Til sidst besluttede jeg at rejse alene mod Europa. Tanken gjorde mig stolt, men også dybt trist. Jeg måtte forlade venner, naboer og mit universitet. I min rygsæk lå kun tøj, fotos og håb. Min far gav mig en lille blå kuglepen. Han sagde, skriv hver ny oplevelse ned, så lærer du. Så begyndte jeg en dagbog på den lange rejse. Først kørte jeg med bus til Tyrkiet. Grænsen var fuld af mennesker, bagage og militær. Jeg følte mig som et blad i vinden. I mange timer ventede jeg på et stempel i passet. Senere overnattede jeg i Istanbul hos venner af min tante. Byen var farverig og larmende som et marked. Men mit mål lå længere mod vest, bag have og grænser. Jeg sparede penge til en flybillet til København. Hver dag i Istanbul bragte nye historier fra rejsende. Nogle kom fra Afghanistan, andre fra Eritrea eller Iran. Deres drømme lød forskellige, men alle søgte fred. Følelsen af fællesskab gav mig mod og energi. Efter 3 måneder holdt jeg endelig min billet. På afrejsedagen slog mit hjerte hurtigt som en tromme. Jeg klemte rygsækken og sagde stille farvel. Flyveturen varede 4 timer og var rolig. Skyerne lignede bjerge af sukker. Ved siden af mig sad en mand fra Jordan. Han talte arabisk og lidt dansk. Han sagde, dansk lyder klart som glas. Jeg lå og besluttede at øve. Da vi landede, duftede luften af kulde og kaffe. Alt virkede ordnet, rent og stille. Et skilt sagde, velkommen til Danmark på mange sprog. Jeg følte en blanding af glæde og respekt. Ved bagagebåndet ventede jeg længe, men ingen skubbede. Det overraskede mig straks. En dansk hjælper viste mig vejen til toget. Han talte langsomt og smilede venligt. Jeg svarede med mit lille lager af danske ord. Vi lå begge af min udtale. I det øjeblik forstod jeg, at tålmodighed er vigtig. Den første nat tilbragte jeg i et modtagelsescenter. Mange nationaliteter delte et stort værelse. Jeg hørte tyrkisk, farsi, spansk og portugisisk. Fremmede sprog lød som musik i mørket. Jeg skrev i dagbogen. Her begynder kapitel 0 af mit nye liv. Jeg svor at forblive åben og nysgerrig. Vejen ville blive hård, men jeg ville ikke give op. Om morgenen vækkede lyden af kirkeklokker mig. I Syrien hørte jeg ofte bønnekaldet. 2 lyde, 2 verdener, men begge gav mig ro. Jeg trak vejret dybt og følte nyt mod. Så begyndte mit første danske kapitel. Ved morgenmaden lærte jeg Samir fra Afghanistan at kende. Han tilbød mig sød sort te. Vi sammenlignede arabiske og persiske ord og lå ofte. Derefter mødte jeg Maria fra Spanien, som spillede guitar. Hendes sang handlede om sol og frihed. Musikken mindede mig om sommeraftener ved Middelhavet. Jeg følte både hjemve og glæde på samme tid. Senere kom en socialrådgiver og forklarede vigtige regler. Han betonede punktlighed, orden og respekt. Jeg nikkede, men skrev noter i dagbogen. Om eftermiddagen fik jeg et bykort og et månedskort. Jeg blev imponeret over det tætte net af buslinjer. I Aleppo kørte få busser, ofte uden fast plan. Her virkede hvert minut beskrevet og forudsigeligt. Kapitel 2. Første skridt i den nye by. Efter en uge flyttede jeg til en lille bolig i udkanten af byen. Huset var rent, lyst og lå ved siden af en stille park. Jeg delte et værelse med Maria og en kvinde fra Brasilien. Hun hed Anna og grinede næsten altid. Hendes glade tone hjalp mod stille hjemve.
Allerede den første morgen måtte vi besøge vigtige myndigheder. En frivillig ledsager har Larsen hentede os præcis klokken 8. Hans grå bil ventede allerede, motoren kørte, men ingen stressede. Han forklarede den danske kærlighed til punktlighed. Jeg nikkede og tænkte på kaotiske bustider i Aleppo. Vores første stop var borgerservice. Der fik jeg et adressebevis. Køen var lang, men alle ventede stille. Et skilt bad os trække nummer og gøre formularer klar. Jeg følte mig som i en anden verden af orden. Derefter kørte vi til kontoret for sundhedskort. Holger Larsen havde kopier, fotos og endda kuglepenne med. Hans forberedelse imponerede mig meget. I Syrien havde jeg ofte ventet timer på embedsmænd. Her tog processen kun 20 minutter. Efter hver skranke takkede herre Larsen venligt. Denne lille ritual føltes respektfuldt. Ved middagstid gik vi sammen i et bageri. Duften af brød mindede mig om hjem. Jeg smagte et rundstykke med ost og agurk. Det smagte mildt, men behageligt. Anna valgte sød kage og dansede næsten af glæde. Maria bestilte stærk kaffe, som i Spanien. Vi grinede over vores forskellige morgenmadstraditioner. Om eftermiddagen besøgte vi sprogskolen for en indskrivning. Bygningen var moderne og farverigt malet. Et stort plakat viste hej på mange sprog. Jeg følte straks nysgerrighed og lidt frygt. Sekretæren talte langsomt, gav formularer og smilede ofte. Hun sagde, kurset begynder næste uge klokken 9. Punktlighed er vigtig, ellers må man vente. Jeg lovede stille aldrig at komme for sent. Foran skolen mødte jeg Samir igen. Han vinkede glad og viste sine nye ordbøger. Vi besluttede at lære sammen. Om aftenen sad vi i opholdsstuen. Anna fortalte om sambafester i Rio. Maria talte om spanske tapas og sene middage. Samir fortalte om sne på bjergene ved Bamiyan. Jeg lyttede og følte mig mindre alene. Vi sammenlignede ord for kærlighed på vores sprog. Arabisk siger habibi, spansk siger cariño, portugisisk siger amor. Vi lå over de melodiske forskelle. Senere viste herr Larsen os skralderummet. Der var grønne, blå, gule og sorte beholdere. Han forklarede det danske system for affaldssortering. Papir, plastik, glas og rest skal skilles ad. Jeg undrede mig over nøjagtigheden. Samir lavede en joke om 15 slags skrald. Alle grinede, men vi lovede at følge reglerne. Før sengetid skrev jeg i min dagbog. I dag lærte jeg 3 nøgleord. Punktlighed, orden og respekt. De lyder hårde, men giver tryghed. Jeg følte den første stolthed, fordi jeg klarede alt. I morgen begynder et nyt kapitel af min rejse. Jeg satte vækkeuret til 6:30 for at stå op uden stress. Det føles svært at vågne tidligt om vinteren. Men tanken om fremskridt driver mig. Før søvn lærte jeg danske tal op til 100. Samir forklarede reglen for tallet 3 dive meget tålmodigt. Anna gentog hver sætning højt, så jeg husker den. Maria skrev nye gloser farverigt på små kort. Denne mangfoldighed af metoder motiverer mig enormt. Pludselig husker jeg min fars blå pen. Jeg bruger den til at skrive vigtige sætninger i mit hæfte, så forbliver hans stemme nær, selv om vi er 1000 kilometer væk. Mens jeg falder i søvn, hvisker jeg, i morgen bliver godt, inshallah, og på dansk tak. Jeg sover fredeligt. Kapitel 3. Første skoledag, ny familie. En uge senere startede min første dag på sprogskolen. Vinterluften var kold, men mine hænder rystede af spænding. Jeg bar et tykt tørklæde og min blå lykkepen. Foran bygningen ventede mange mennesker fra hele verden. Vi smilede til hinanden uden samme sprog. Præcis klokken 9 åbnede en lærerinde døren. Hun hed fru Møller og havde røde, venlige kinder. Hendes rolige blik gav mig straks tryghed. Inde stod Bore i en stor halvcirkel.
Hver plads havde et navneskilt og friske hæfter. Jeg satte mig ved siden af Anna, hun duftede af kokos. Samir sad 2 stole længere borte og grinede bredt. Fru Møller bød os varmt velkommen og talte meget langsomt. Hun sagde, vi er nu en læringsfamilie. Ordet familie ramte mit hjerte direkte. Derefter præsenterede alle sig en efter en. Jeg rejste mig og sagde klart, jeg hedder Fatima. Jeg kommer fra Syrien og elsker bøger og te. Min sætning var kort, men klassen klappede. Anna fortalte om samba og farverige strandfester. Samir fortalte om afghansk ris med rosiner og gulerødder. En ung mand fra Tyrkiet hed Ømer. Han talte allerede bedre dansk og hjalp med ord. En kvinde fra Spanien hed Lucia og dansede flamenco. En stille mand fra Polen hed Marek. Han smilede genert, men hans blik var varmt. Efter præsentationerne skrev fru Møller kursets mål. Vi ville tale, skrive, lytte og forstå Danmark. Hun forklarede det danske alfabet og særlige bogstaver. Vi øvede A, Ø, Å i kor. Det lød sjovt. Lucia sagde, Æ lyder som et spansk E. Anna pustede begejstret luft gennem læberne. I slutningen af timen legede vi et navnespil. Alle kastede en bold og sagde et ønske. Jeg ønskede fred og godt brød til alle. Klassen lå og klappede igen. I pausen viste Ømer sin ordbogsapp. Han søgte ordet hjemve og læste højt. Alle nikkede, fordi alle kendte følelsen. Men vi følte også håb som varmt lys. Efter undervisningen sad vi i kantinen. Der var kartoffelsuppe og en salattallerken. Suppen smagte mild, men behagelig. Samir dryssede chiliflager over og hostede straks. Vi lå højt. Fru Møller smilede også. Under maden udvekslede vi læringstricks. Lucia hørte danske podcasts under gåture. Anna skrev nye ord på farvede sedler på væggen. Marek så nyheder med undertekster hver aften. Ømer så danske serier og stoppede hver scene. Samir lærte med børnebøger fulde af billeder. Jeg skrev alt omhyggeligt i mit lille hæfte. Om eftermiddagen skulle vi lave lektier. Vi skulle skrive et kort selvportræt. Jeg skrev, jeg er nysgerrig, stærk og lidt bange. Derefter så beskrev jeg min drøm om fred og studier. Skrivningen føltes som meditation. Om aftenen mødtes vi igen i opholdsstuen. Vi læste vores tekster højt. Alle lyttede opmærksomt og klappede bagefter. Denne respekt rørte mig meget dybt. Før vi gik i sengen, lavede vi en lille ordrunde. Ømer spurgte, hvad betyder hyggelig? Anna forklarede med hænder, sofa og tæppe. Vi forstod og gentog ordet flere gange. Til sidst skrev jeg i dagbogen, jeg føler tilhørighed. Sprogskolen er i dag blevet min sikre havn. Jeg takker fru Møller, mine venner og mig selv. I morgen venter ny grammatik, men jeg har mod. Jeg lukker øjnene og hører stille snefnu udenfor. Vinteren her virker stille, men venlig. Sådan ender min første skoledag i Danmark. Jeg tænker på min familie og sender stille hilsner. Må vores vej være lys, skridt for skridt altid. Kapitel 4. Kultur, sne og rødkål. Februar bragte frisk rutine i min danske hverdag. Hver morgen ringede vækkeuret klokken 6. Jeg stod op, lavede te og gentog nye gloser. Derefter gik jeg til bussen, ofte gennem koldt tåge. Linjernes punktlighed imponerede mig stadig meget. I Syrien kom en bus, når den ville. Her viser skærme det præcise minut. Planlægning giver ro, og jeg følte mig tryggere. En dag bad fru Møller om et lille oplæg om kultur. Mit hjerte bankede, men jeg ville være modig. Jeg valgte emnet gæstfrihed i Syrien. Hjemme byder vi gæster på stærk kaffe og søde dadler. Jeg tog ægte dadler med til klassen. Mange øjne lyste nysgerrigt, da de smagte. Bagefter fortalte Samir om den afghanske te-ceremoni. Lucia sammenlignede vores ritualer med spansk siesta og tapas.
så lærte vi kultur med alle sanser. Fru Møller roste vores åbenhed og kaldte mangfoldighed en styrke. Efter undervisningen besøgte jeg en bydelsfest i Kulturhuset. En nabo ved navn fru Hansen havde inviteret mig. Hun sagde, integration starter uden for klasselokalet. Salen var pyntet med farvede vimpler og fotos. Et lille kor sang folkesange om åer og skove. Jeg forstod få ord, men mærkede varmen. Fru Hansen præsenterede mig for mange gæster. Hun kaldte mig vores nye nabo fra Syrien. Folk reagerede venligt, gav hånd eller nikkede. En ældre herre fortalte langsomt på dansk om sin barndom efter krigen. Han sagde, tab og ny start er universelle. Hans ord gav trøst som et tæppe. Senere smagte jeg rødkål med medisterpølse. Smagen var syrlig, men ikke ubehagelig. Jeg lærte, at man i Danmark ofte spiser tung aftensmad. Det overraskede mig, fordi vi om aftenen foretrækker lettere retter. På hjemvejen snede det stille. Sne er stadig et mirakel for mig. Hver fnug mindede om sukker på baklava. Jeg rakte hånden ud og lå højt. Hjemme ventede Anna og Maria med varm kakao. Vi satte os på gulvet, delte oplevelser og sammenlignede fordomme. Anna troede, danskere er altid alvorlige. Nu ved hun, humor findes. Maria undrede sig over, hvor tidligt folk spiser aftensmad. Jeg fortalte om mit første kulturschok i supermarkedet. Der pakker kunder selv varerne meget hurtigt. I Aleppo gør ekspedienten det ofte. Jeg følte stress, fordi køen måtte vente. Nu øver jeg mig i at have poser klar. Vi lå af sådanne små dramaer. Humor hjælper os at se fejl som skridt. Senere lavede Samir en grammatikquiz på mobilen. Han spurgte, om det skal hedde en eller et ved bestemte navneord. Vi diskuterede og lærte videre på en legende måde. Før sengetid skrev jeg igen dagbog. Min note lød: i dag mærker jeg langsomme rødder i den nye jord. Kulde, sprog, mennesker og regler former et andet hjem. Jeg slutter indlægget med taknemmelighed og stille tillid. Næste weekend arrangerede skolen en tur til museet. Temaet var danske opfindelser. Jeg undrede mig over gamle trykpresse fra 1600-tallet. Ømer forklarede, hvorfor den teknik spredte viden. Jeg følte stolthed over menneskeheden, ikke kun over lande. Samir fotograferede hver tavle til sin notesbog. Anna ledte efter musikinstrumenter og fandt et gammelt klaver. Hun spillede forsigtigt 3 akkorder. Lyden rungede varmt. En museumsguide bad hende spille videre. Alle besøgende lyttede stille, som om magi var startet. Disse øjeblikke viser, hvordan kunst bygger broer. Efter turen drak vi varm suppe på bycaféen. Vi gentog nye ord: udstilling, entré, rundvisning, historie. Lucia foreslog at lære en dansk sang hver søndag. Alle sagde ja og valgte sangen "I Danmark er jeg født". God idé. Kapitel 5. Venskab og fremskridt. Marts bragte lys og længere dage i mit danske liv. Jeg mærkede, hvordan mit humør voksede med solen. Også mit dansk blev bedre, sætning for sætning, fejl for fejl. Fru Møller roste min udtale af vokalerne æ, ø og å. Komplimentet gav mig ny energi. Jeg besluttede at øve mere uden for timerne. Skolen tilbød et tandemprogram med danske frivillige. Jeg meldte mig straks til. 2 dage senere mødte jeg Lea, min tandempartner. Hun studerer socialt arbejde og elsker planter. Vi mødtes i Botanisk Have, fordi alt var grønt der. Lea havde en termokande med urtete med. Jeg fortalte hende om Aleppos basarer og duften af krydderier. Hun lyttede opmærksomt og stillede enkle spørgsmål. Så kunne jeg tale længe uden frygt for fejl. Lea rettede kun venligt, hvis jeg ønskede det. Efter en time følte jeg mig let som en fugl. Vi planlagde at mødes hver uge. Udover samtale hjalp Lea mig med myndighedssprog. Hun forklarede formularer, forsikringer og lejekontrakter.
Jeg lærte ord som dokumentation, frist og underskrift. Disse begreber virker tørre, men de betyder tryghed. I weekenden inviterede jeg mine nye venner hjem til mig. Vi ville lave mad sammen og blande vores kultur. Jeg lavede muyadara, ris med linser og ristede løg. Anna bragte feijoada, en kraftig bønneret. Lucia tog tortilla med, Samir bagte sødt brød med kardemomme. Lea kom også og havde dansk kartoffelsalat med. Køkkenet duftede snart som et verdensmarked. Vi grinede, hakkede grøntsager og hørte musik fra mange lande. Ømer satte tyrkisk popmusik på, som straks fik alle til at danse. Selv Marik vippede stille med skuldrene. Under middagen fortalte vi om typiske gestus fra vores hjemlande. I Syrien viser en hånd på hjertet dyb respekt. Lea overraskede os med den danske gestus til skål. Man skal holde øjenkontakt, ellers bringer det vist uheld. Vi øvede grinende og stødte glas med juice sammen. Senere legede vi en gætteleg med hverdagsgenstande. Hver beskrev et objekt, de andre skulle gætte. Så lærte vi spontant mange nye navneord. Aftenen sluttede med stille forundring og fyldte maver. Før søvn følte jeg taknemmelighed som varmt lys. Jeg skrev i min dagbog, at venskab er den bedste grammatik. Den forklarer mening, regler og undtagelser med et smil. Næste dag viste fru Møller vores testplan. Jeg følte nervøsitet, men også ambition. Vi skulle snart tage den officielle A2-prøve. Lea tilbød at lave prøvetests med mig. Hendes støtte beroligede mit hjerte. Om aftenen gentog jeg sætningsbygning som et dansetrin. Subjekt, verbum, objekt, tid, sted, sagde jeg rytmisk. Samir slog takten på bordet. Pludselig føltes dansk næsten som musik. Frygten for fejl smeltede som sne i solen. Jeg forstod, læring kræver fællesskab, tålmodighed og latter. Med denne følelse sov jeg dybt og drømte på dansk. Nogle dage senere besøgte vi sammen torvemarkedet. Farverige boder solgte ost, blomster, oliven og honning. Lea lærte mig lokale ord som kasse, disk og smagsprøve. Jeg øvede en lille dialog med sælgeren. Godmorgen, jeg vil gerne have et halvt kilo æbler, sagde jeg. Kvinden forstod mig straks og roste min høflighed. Jeg købte også frisk persille til muyadara. Duften mindede mig om familiefester i Aleppo. På hjemvejen øvede Lea og jeg danske vendinger. Jeg lærte, at gå i vasken betyder noget negativt. Vi fandt humoristiske eksempler og grinede tårer. Om aftenen gentog jeg alt med Anna og Samir. De fortalte mig deres yndlingsordsprog på portugisisk og dari. Vi satte nye sedler med oversættelser op. Kapitel 6. At finde hjem i sit eget liv. April startede med fuglesang og klar morgensol. Vores A2-eksamen nærmede sig, og alle var spændte. Fru Møller delte de sidste øveværk og opmuntrede os hele tiden. Jeg følte nervøsitet, men også stærk vilje. Lea mødte mig hver dag efter undervisningen for at tale i parken. Vi læste korte dialoger højt og grinede af skør betoning. Samir repeterede grammatik før aftensmad. Anna sang danske børnesange, mens hun lavede mad. Dette fællesskab gav styrke som et usynligt net. På eksamensdagen regnede det let, men mit hjerte var varmt. Jeg gik ind i klasseværelset, trak vejret dybt og smilede til mig selv. Den skriftlige opgave handlede om fritid og klima. Jeg skrev roligt og tjekkede bagefter hver artikel. Så kom den mundtlige prøve. Mit emne var yndlingssted i byen. Jeg fortalte om botanisk have og duften af krydderurter. Sensorerne nikkede venligt og stillede 2 spørgsmål. Jeg svarede uden lang pause. Da alt var slut, følte jeg lettelse som sommervind. 2 dage senere hang resultaterne på opslagstavlen. Mine hænder rystede, mens jeg ledte. Ved siden af mit navn stod bestået med 80 point. Jeg jublede højt. Samir sprang også op.
Ana vinkede med et lille brasiliansk flag som lykkesymbol. Vi gav hinanden high five og råbte hurra på 5 sprog. Fru Møller kom til og delte chokoladehjerter ud. Hun sagde, nu begynder niveau B1, og vi smilede ærefrygtigt. Om aftenen ringede jeg til min familie via video. Forbindelsen var klarere end før, måske på grund af en ny linje eller min rolige sjæl. Min mor græd af glæde. Min far løftede tydeligt tommelfingeren foran kameraet. Jeg viste dem min blå pen og sagde, hver side er nu et skridt frem. Derefter så spadserede jeg gennem byen, denne gang uden kort. Jeg kendte veje, busruter og endda genveje. Jeg følte mig ikke længere som besøgende, men som en del af helheden. Duften af friskbagt brød kom fra et bageri. Jeg gik ind og bestilte selvsikkert en rugbolle. Ekspedienten spurgte, om jeg var ny. Jeg smilede og sagde, jeg bor her, lærer endnu, men elsker sproget. Hun ønskede mig alt godt og gav mig et lille smil. På hjemvejen så jeg en plakat med ordet frivillig. Det mindede mig om Heiner Larsen. Jeg besluttede snart selv at hjælpe, måske i lektiecaféen for nye ankomne. For jeg ved nu, delt erfaring gør skridt lettere. Hjemme ventede mine venner med en overraskelse. Lucia havde bagt en kage. Øverst stod velkommen hjem med sukkerbogstaver. Marek spillede stille guitar. Ømer kom med tulipaner fra markedet. Vi satte os i en cirkel, delte ønsker for fremtiden og sang I Danmark er jeg født igen. Min stemme dirrede, men ikke af frygt, kun af rørelse. Senere skrev jeg i dagbogen, at hjem er mere end ét sted. Hjem er sprog, tryghed, latter og del brød. Jeg følte dyb tillid til de kommende dage. Før jeg slukkede lyset, sagde jeg højt på dansk. Tak, liv, jeg er landet. Så hviskede jeg på arabisk en stille bøn for fred. Mine øjne lukkede sig, men hjertet forblev vågent og håbefuldt. Rejsen fortsætter, men nu går jeg rank, stærk og ikke længere alene. Danmark føles større end kort, fordi venskab åbner hver grænse. Jeg ved, i morgen kommer nye ord, nye veje, men jeg frygter intet, for jeg har lært at stille spørgsmål, tage imod hjælp og dele mod. Med den tanke falder jeg i søvn, og den nye dag venter tålmodigt ved vinduet. Den hvisker, velkommen Fatima, du er hjemme. God nat.